Hej Bjørn, her er en lille hurtig video, der skal introducere jer til, hvorfor alger som biologisk gruppe er noget rod. Ja, det kan godt lade sig gøre for mig at lave hurtige videoer. Den her den kommer til at vare under 2 minutter. Figuren I ser her er et stamtræ for eukaryote organismer, altså de levende væsener på jorden, som har en cellekerne inde i deres celler. Det gælder jo os. Vi tilhører den gruppe, der hedder dyrene. Det gælder svampene, som vi har beskæftiget os med, og det gælder landplanterne. Men der er altså også en hel del alger, det vil sige alle alger på nær dem, vi kalder cyanobakterier, lokkernalgerne. Alle de andre alger er også eukaryoter, det vil sige, at de har cellekerner inde i deres celler. Men når det er sagt, så hører de samlende egenskaber for det, vi kalder alger, også stort set op. Hvis I kan huske, hvordan sådan en stamtræ her det virker, så er det sådan, at når der ikke er så langt tilbage fra 2 grupper, indtil de har en fælles forfar, så betyder det, at der ikke er så langt tilbage i tiden til deres fælles forfar livet. Når grenene er længere, før de mødes, så skal man længere tilbage i tiden, før de har en fælles forfar. Her kan I altså se dyrene vores gren, og den smelter sammen med det, vi kalder havsvampe. Det er dem, man kan købe i Matas til at tage bad med. Det er en søstergruppe her til dyrene. De bliver tit regnet med til dyreriget. Herover har vi svamperiget. I kan se dyreriget og svamperiget mødes her. Vi skal længere tilbage i tiden, før de to mødes med planteriget. Men rundt om planteriget, der har vi sådan en stor grøn busk her, som rummer det, vi kalder grønalgerne. Og ved siden af, der har vi en separat gren, den fører ikke op til landplanterne, kan I se, som rummer rødalgerne. Det vil sige, at grønalgerne er mere familie med landplanter, end de er med rødalgerne. Men derudover så bliver det helt galt, hvis vi ser på sådan noget som brunalger. De er helt herovre i deres helt eget træ, og har altså virkelig ikke rigtig noget til fælles med grønalgerne og rødalgerne. Det er herovre ved brunalgerne, vi finder de her kæmpemæssige tangskove, som I måske kender fra dyrefilm. Men her finder vi faktisk også kiselalgerne. Og generelt så har vi sådan grupper af ting, vi kalder alger, alverdens steder i det her store livstræ for de eukaryote organismer. Og det vil altså sige, at dyr, svampe og planter er veldefinerede biologiske grupper. Men alger, det er bare sådan en slags samlegruppe for alt det, der laver fotosyntese, som ikke er planter.